Hvorfor kan jeg ikke sætte nogle blogs? Ja, og hej alle sammen og velkommen til en episode, tror jeg, med Skyblock sammen med Lukas. Og Lukas? Sige noget? Ja. Okay, hej. Okay, hej. Og det her er som regel sagt mit house. Jeg synes, det er mit nye hoved. Du ser fake ud. Ja, ja. Hvad synes du om mit nye hoved? Du ser grim og ligner mig. Det er bare, du har sådan en skud i munden. Her da. Det er rigtig skud. Ja. For helvede. Jeg kan ikke bygge. Ja, det var i gang. Bitch. Og der kan du ikke spille hvad, hva'? Det er så lort, man kan ikke PvP her. Ja, det vil jeg faktisk godt have gjort. Og det her er ikke hack, det er hus. Jeg har fået et af en, bare lige for I ved det. En owner. Hold nu kæft, det gør jeg. Skyblock. In game. Så har jeg en monsterskål. Jeg har en ødeskål. For helvede, ødelæg den. Jeg skal ikke ødelægge den. Det kan ikke af det. Lad vi fik. Hvad for gris? Det var meget ødelæg. Hvad kan jeg far? Og så skrider de med mig. Okay, vent lige. Jeg tager lige noget træ, så. Nej, vent. Først skal vi have det der jord, du ved, som der er græs på. Eller kan de ikke skåne? Nej, men jeg har jo nok en ødeskål. Ja, det ved jeg godt. Men først skal vi have en græsblok nederne, som du ved er det her. Og så er det der, du ved. Okay, man får ingenting af min, men den her. Nu skal jeg have lidt fyrværkeri. Fuck dig. Det virker lige heller ikke. Jeg har prøvet at gøre det udenfor. Og det her diamondblok, det starter du med altså. Bare lige for jeg ved det. Starter med det. Ja, for du lige kommer ind på serveren, og så fik du alt muligt. Jeg troede, det var sådan en kreation. Okay. Okay, der har det Jeg ikke. synes, det vidste nu er... Hvad laver du? Jeg skal bygge det udenfor. Fuck dig. Nu er jeg ikke flere. Ja. Det var da ærgerligt. Nej, det var faktisk godt. Og endelig kommer der måske nogle TF2-videoer med mig, og så en anden en. Måske. Kun måske. Har de egentlig set den server? Yep. Jeg filmede på den. No. Prøv lige at komme udenfor. Fuck, jeg mangler lidt mere mad. Hvad kan du nu lave? Nå, du gik ikke op. Så tror jeg, vil bygge den heroppe. Hvad vil du bygge her? What? Hvad er det derovre? Det er Skyland, som jeg ikke ville hen til. Det er en owner. Også. Og hvor bygger jeg hen? Nej, du kan ikke gøre noget derovre. Og det er så faked, mand. Det er så faked. This is Minecraft. Oh my god. Bare mig, eller har du lige lavet et kæmpe hul her? Ej, for helvede, det regner. Jeg skal sgu i mit dejlige house. Jeg skal vælge ned. Gøy. Nej, så bliver jeg sgu lidt lækker. Nej, det gør jeg ikke. Jo,
Jeg kan ikke engang se blot ud af de forskellige. Jeg Jeg har nogle blå blot. Ellers har jeg lige... ved godt, der er en over i spawn. Skynd dig derover, så tager det hans ting. Okay. Jeg fik kun én ting. Nej. Jeg fik. Nej. Der er faktisk mere en. Nej. Det ligger både her. Nej. For helvede, Lukas. Nu er jeg på en 5, der står her også. Fuck. Så er jeg i level 26. 26? Og jeg har lige fået 64. Jeg har næsten en hel stack af det der. Men det var ikke så. Sådan man... det er den her, jeg har købt det på, men jeg har aldrig fået det. Nej, jeg har ikke fået det endnu. Købte det for 5 dage siden. Når får du så? Så det er jo så. Får det måske snart. Fuck. Der er ikke engang noget for... Jeg kan begynde at skrive det sammen igen. Så er jeg lige skrevet på. Fuck, jeg hader, jeg ikke engang er givet den. Hvor har jeg sat sådan noget? Først er det ikke, jeg synes, jeg er en til. Der er ikke til. Jo, du har. Skal vi bruge sten til noget? Har du det sten? Sten. Jeg har der lige gjort. Hvorfor kan jeg ikke hakke det? Det er dig, der lækker. Det er piece of shit. Jeg har kun 2,5 liv tilbage. Au. Du har kun 1 liv. Ikke der. Så bliver jeg lidt udført. Jeg er noget udført. Jeg venter ud. Hvor? Ja, det var mig, jeg lægger, eller hvad? Hvorfor? Det er sjæk. Jeg er ikke sjæk. Fuck. Nej, jeg har 2 liv. Har du tænkt på det? Nej. Der var vi sgu heldige. Nu 5 hits. Okay, jeg får... Ja, vi har en stack hoveder. Nej, jeg ved ikke, hvor det er. Ja, det har jeg. Jeg er optaget. Det er jo rigtig godt, jeg ved. Ja, jeg skal også lave noget. Og hvis det kommer flest bare ned, så er det ikke mig. Godt, jeg skal lige. Ja, jeg har en diskoplade. Med dysterblad. En diskoplade. Nå, jeg tror lige, det er med dysterblad.
Hvor mange YouTuber har du? Mener du YouTuber? Jeg er nødt til at sætte videoer. Nå, men jeg tror, vi skal sige farvel til YouTube. Hej, husk at subscribe og like.